Jeg hedder Simon og er FDF-leder og er ved at uddanne mig til lærer. Jeg er Hanna, og jeg er 21 år, og jeg er universitetsstuderende. Og det er så fedt at gå til FDF, fordi at vi kan lege så bredt, og leg og fantasi er i højsædet. I legen i FDF, der møder børn og voksne hinanden på helt lige fod. Vi er i øjenhøjde, og vi skaber rammerne sammen. Det er ikke sådan, at jeg er den voksne træner, der står og siger, sådan og sådan skal vi gøre og agere nu. Men vi er sammen om, og der kan udfolde sig alle mulige retninger inden for en leg. Hvis vi først har kastet os ud i en piratverden, jamen, så kan det godt være børnene, der er kaptajn på skuden, og jeg er fangen i grotten. Og sådan kan legen jo bare udfolde sig. Der er børn og voksne helt lige. Leg FDF, det er super vigtigt, fordi det gør, at vi hænger sammen. Og vi gør, at fællesskabet bliver meget federe. Fordi vi dyrker hinanden på en helt anderledes måde. Det er den FDF, der vil være nogle sådan, det er ikke en sport, man går til. Det er ikke sådan, man skal være god til det. Fordi i FDF er det faktisk lovligt at være dårlig til at være FDF'er. Jeg tror, at vi i FDF er verdensmestre til lege, fordi at her er, der er ikke sådan nogle faste rammer for, hvad det er, vi skal. Vi går ikke til fodboldtræning eller håndbold eller ridning. Der er ingen grænser for, hvad vi kan kaste os ud i og kaste os over. FDF, det er et sted, hvor du får lov. Det er et legeform, der får lov til at lege. Og ligegyldigt alder, størrelse, mobilitet, så får du lov til at være med i en leg. Og et leg, det er fis og ballade. Det er glæde, det er fællesskab, det er tryghed på en eller anden måde. Her er vi gode til bare at være sammen og møde hinanden i legen og lade det være drivkraften. Og så folder det sig ud i en eller anden retning. Det handler ikke om, at vi skal være verdensmestre til det og det. Det er ikke det, vi skal kæmpe for. Vi skal kæmpe for at lære de her måder at være sammen på igennem leg. Og det tror jeg er rigtig værdifuldt.